Vi skal udtrykke arealet af rektanglet med længden 4y og bredden y som et led. Arealet af et rektangel finder man ved at sige længde gange bredde. Man kan også sige grundlinjen gange med højden. Grundlinjen her er y, så det kan vi lige skrive ned. Arealet af rektanglet udregner vi altså ved at sige bredden eller grundlinjen gange med højden. Bredden er 4y og højden er 2y. Arealet og rækvanget vil altså være 4 y gange 2 y. Her kan vi bruge de associative og kommutative regler for multiplikation, og de siger, at faktorernes orden er ligegyldig, når man ganger sammen. Vi kan altså selv vælge, hvilken rækkefølge vi gerne vil gange vores tal sammen. I stedet for at sige 4 gange y gange 2 gange y, kan vi sige, at det er det samme som 4 gange 2 gange y gange y. Vi ved, at 4 gange 2, som vi har her, giver 8. Derefter skal vi sige y gange y, og det er y i anden. Man kan også se det som y i første gang y i første, og det giver også y i anden. Resultatet bliver altså 8 y i anden. Det arealet er arealet af rektanglet, og det er skrevet som et led. På den måde har vi altså dannet et led ud for de regler, vi kender for multiplikation.